I den her video, der vil jeg gerne finde eller bruge træskoncernen på f af x i af x plus b, altså den lineære funktion, til at finde, at f mærke af x er lig a. Altså, at det er lig hældningen. Vi kan starte med at tegne en skitse. Vi har vores linære funktion her, f af x lig af x plus b, og vi vælger et eller andet punkt, som vi kalder x0, og vi har et ny værdi, der hedder f af x0. Så hvis vi vil have et konkret punkt, så må vi lige sætte et x0 på her. Så laver vi et hjælpepunkt, og den har x-værdien x0 plus h, og den må have y-værdien f af x0 plus h. Det er jo alt det her, vi kender fra træsholdsreglen, den teoretiske del. Hvis vi nu skal gå ind og skrive, hvad de her y-værdi er de to forskellige punkter. Jamen, y-værdien til hvor a, eller hvor x er lige x0, jamen den må jo hedde a x0 plus b. Det kan vi jo sikre fra forskriften. Og y-værdien til det punkt, hvor x0, eller x er lige med x0 plus h, jamen det må jo hedde a x0 plus h plus b. Og det hedder det jo, fordi at vi sætter jo vores x-værdi ind her på x's plads, og da x er x0 plus h, så må vi sætte den her. Nå, første trin. Det er jo forskellen på y-værdierne, delta y. Så vi skriver forskellen på de to y-værdier. Det er a x0 plus h plus b. Og så minus ax0 plus b. Og læg mærke til, at jeg har sat parenteser om, fordi vores udtryk består af flere led. Det regner vi lige lidt på. Den første her, den kommer til at hedde ax0 plus ah plus b. Og når vi ophæver minusparentesen her, så kommer det til at stå minus ax0 minus b. Her ser vi, at b går ud med hinanden her, og ax0 går ud med hinanden her. Så det eneste, vi har tilbage, det er ah. Det var trin 1. Det vil altså sige, at forskellen mellem vores to y-værdier er ah. Så kommer vi til trin 2. Og det er jo forskellen på y-værdierne divideret med forskellen på x-værdierne. Altså sekantens hældning, og i det her tilfælde, jamen der er sekanten, den ligger jo mellem de to punkter, den ligger faktisk på samme linje, som vores funktion gør. I trin 1 havde vi jo regnet ud, at delta y var ah, og så skal vi dividere med h, og det vil sige, at vi får efter trin 2, at hældningen på sekanten er lig med a. Så det sidste, vi skal gøre, det er at lade i trin 3, det er at det her punkt gå ned mod tag grænseværdien. Altså vi lader det her punkt gå ned mod det her punkt. Og det gør vi jo ved at tage og skrive det op på den her måde. Limes delta y delta x. Og det vil sige, at det er limes bare til a, og det er jo bare a, fordi vi har slet ikke nogen h involveret med her, og det vil sige, at vores differentialkoefficient er lig med a. Og det kommer jo heller ikke som nogen overraskelse, for vi ved jo, at hældningen på en lineær funktion er a, lige meget hvor vi er på kurven.
Det var beviset på, hvorfor helningskoefficienten er A ved hjælp af transkontrollen.